Hej allesammen, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af Snegl. Hvad så allesammen, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af Style Swap. I dag står jeg et meget specielt sted. Jeg har fundet hende her via mit hashtag Julie Hermann Style. Jeg kendte hende ikke før. Anede ikke, hvem hun var, men jeg er så glad for, at jeg har fundet hende. Hun er mega cool. Jeg ved ikke, om I kender hende, men jeg håber i hvert fald, at efter i dag, I har lyst til at lære hende at kende. Men jeg spørger, vi skal gå ind og sige hej til Cornelia Winkler. Hello. Hej. Så jeg kunne lige måtte komme. Selvfølgelig. Kameramand. Hej. Hvad fanden er det egentlig, vi er? Jeg er ikke styr på København, men... Vandløsen. Ja. Det er der, hvor mor kommer fra. Skal vi se sådan en hus? Det må du meget gerne. Hvis du skulle beskrive din stil, hvad havde du så sagt? Jeg tager meget inspiration fra andre, ja. Men så gør jeg det på en måde sådan anderledes sådan til min egen. De her 90'er og 0'er, ja. Som jeg virkelig også bliver inspireret af, som er sådan en god sådan beskrivelse af, ja, min stil. Der er sådan tagge, sådan lidt billig. Jamen det er virkelig sådan lidt som om det er sådan billigt, men på den der lidt sådan eksklusiv måde. For eksempel sådan noget som Paris Hilton, ja, og sådan noget. Altså det bliver virkelig sådan inspireret af det der lidt sådan eksklusive, taggy, altså jeg sådan har specielt, bedazzled, babylysrøde, Juicy Couture-bukser-agtigt, den vibe. Den vibe, jeg elsker det, og sådan, det ligner sådan, man har fået det hele foræret af en eller anden sugar daddy eller sådan noget. Men sådan, så til gengæld så kan jeg selvfølgelig også altid sådan, har også sådan ret street-stil, den der normale streetwear-stil, som sådan de fleste har fået efterhånden også. Ja, men meget sådan dansk-københavner, lige præcis, streetwear. Ja. Fortæl mig om dit værelse. Hvad er dit yndlingssteder? Mit yndlingssted er helt klart min seng. Det er bare yndlingsstedet. Ja. Jeg tror mere, at det er sådan et område, jeg har sådan min inspirationsvæg, som gør så meget, føler jeg. Jeg plejer altid at kigge op, og så der er sådan, der er nogle mindebilleder, nogle inspirationsbilleder, ja, alt muligt. Som siger der noget. Ja. Altså, de fleste billeder her, de er også taget fra Pinterest. Generelt bare meget fotografi og sådan kunst, ja, og sådan noget. Jeg har ikke behov for inspiration fra sådan tøjet, fra, ja, et sådan outfit, for at sådan få noget inspiration. For mig så vil jeg kunne se sådan et maleri få noget inspiration til min fashion. For mig så er sådan fashion kunst på en eller anden måde. Ja. Noget man gerne vil sige, bare med sit tøj, med ja, og det er også det samme med makeup, men jeg får rigtig meget inspiration fra Pinterest. Altså, jeg elsker Pinterest. Hvis jeg for eksempel lige har købt en læderjakke, lad os sige det, så går jeg også ind på Pinterest, og så skriver jeg sådan der leather jacket sådan style. Og så kommer der alt muligt op med sådan fede måder, sådan man kan style sådan en læderjakke på. Og så kan man ligesom få sådan inspiration ud fra det. Og det gør jeg mega tit. Hvis der er et eller andet item, som jeg bare elsker, men jeg er sådan lidt, hvordan skal jeg style det? Så går jeg ind på Pinterest for ligesom at finde ud af sådan, okay, det er ret fedt, sådan, den vibe, ikke? Den kan vi godt køre med. Tøj og sådan noget, hvor har du det gemt? Det har jeg, altså jeg har noget her, og så har jeg alle de skuffer her. Jeg har faktisk lige ryddet op i det for fantastisk nogle uger siden. Så det er sådan, jeg ryddede ud i det hele. Og jeg tror også, jeg endte med sådan to sække til sådan donation, og to sække, der kan sælges rigtigt. Fordi altså, jeg har virkelig meget tøj. Altså, de plejede sådan at ligge sådan på stolen og gulvet og sådan noget, fordi jeg ikke havde plads. Sådan, fordi nu kender jeg dig overhovedet ikke, mødte hende den første dag i dag. Så jeg er jo rigtig interesseret i at vide sådan din stiludvikling. Da jeg var mindre, så var det jo mine forældre, der valgte mit tøj. Ja, som det jo altid er. Men jeg har altid elsket sådan at klemme ud, og jeg har altid elsket sådan prinsesser og... Og rigtig pige. Jeg har virkelig været sådan pige. Jeg, sådan, da jeg kom hjem fra børnehave hver dag, ikke, så skiftede jeg outfit sådan, en gang hver halve time. Det er, sådan, det siger, det er min mor sådan, sagt, ikke? Sådan, hver halve time, så skulle jeg ud og have sådan et nyt outfit på, fordi jeg bare sådan er ny kjole. Jeg kan også huske, sådan, de fleste, sådan, da de så High School Musical, de elskede Gabriella. Jeg elskede Sharpay. Selvfølgelig gjorde det. Selvfølgelig gjorde jeg det. Men ikke prøv at lowkey, jeg kunne også bedste Sharpay. Ja, jeg tror faktisk, min yndlingssang, det er noget, jeg lige har købt. Gud, hvor er den fed. Den er virkelig fed. Mit nye stilbillede, det er også den her. Men jeg købte den, og jeg var sådan der, okay, jeg skal have et billede i den nu. Sådan, jeg har gået i den hver dag, så jeg købte den. Det er sådan mit yndlingssang. Og så har jeg generelt rigtig mange sweatshirts. Det er sådan det, jeg lever i. Ja, jeg tror, jeg har over 30 sweatshirts. Det er den her, som jeg lige har fået af min veninde, faktisk. Er det genbrug? Jeg ved det faktisk ikke. Hun har fået den af min veninde, som har fået den af min veninde. På hvilken måde er det genbrug? Ja, altså jeg ved faktisk ikke, det er ryggen det her, men jeg synes bare, den er så fed på en mærkelig måde. Ja, sådan en god oversize, jamen, trøje. Den sidder virkelig flot og sådan. Ja, ej, hvor sjovt. Du har fået den af en veninde, som har fået den af en veninde, som har fået den af en veninde. Ja. Så
Så I ved i princippet ikke, hvor den kommer fra? Nej, jeg ved ikke, hvor den kommer fra, men jeg synes, den er så nice. Og jeg elsker at gå med den til hvide bukser også. Ja, så det er faktisk sådan min go-to sweatshirt lige nu. Jeg kan huske sådan, de der 5. 6. klasse og sådan, ja. Der var jeg meget, altså der havde jeg overhovedet ikke styr på, hvem jeg selv var. Ja, altså, hvem har det i den alder? Men jeg kan huske, jeg gik meget sådan efter, sådan, hvad alle andre gik i, sådan den mest populære pigeklassen, hun havde ballonbukser, så skulle jeg tage ballonbukser. Så jeg var aldrig rigtig min egen, og jeg tror først, det var sådan i 8. klasse eller sådan noget, jeg faktisk begyndte at føle sådan at lidt nej, hvor jeg skal fandme gå i sådan, hvad jeg selv føler for at gå i. Det er alligevel meget tidligt, ja, på den samme relation. Faktisk. Altså jeg siger ikke, at det var pænt i 8. klasse. Nej, men til enkelt tog du valg. Jeg tog valget, ikke? Jeg elsker faktisk den her. Er den ikke fed? Den er så nice. Det er en gæsttaske, som jeg fandt på Traduno. 100 kroner? Ja. Den ser virkelig eksklusiv ud. Det var sådan totalt ekstra. Ja, det ligner virkelig sådan ekstra eksklusiv. Dior eller noget. Ja, lige præcis. Og så er det bare sådan 100 kroners gæsttaske. Jeg var sådan lidt i chok, da jeg så det. Jeg kan også huske, det var sådan i 8. klasse, at sådan streetwear begyndte at sådan åbne op for mig. Jeg begyndte også sådan at gå med buksekæder og sådan. Mega trendy dengang. Så begyndte jeg at gå med sådan der løse bukser i stedet for skinny jeans. Stort skridt. Husker det selv. Man får nok, når man har gået med det hele sin barndom. Lige præcis. Sådan, det er virkelig bare sådan, nu det traumer, ikke noget. Jeg tror faktisk først, det sådan, da jeg gik jeg først G, så begyndte jeg ligesom at sådan, elske det der eksklusive igen, som sådan, jeg godt kunne lide, da jeg var lille. Der er sådan lidt barnlighed over det der. Lidt sådan der. Lidt ligesom, når man klæder sig ud på en eller anden måde. Men du har alligevel først altså, været aware på en eller anden måde om, hvad du gerne vil have på siden 8. klasse, hvilket er super nice. Lige præcis. Ej, altså jeg har sådan, jeg har rigtig mange toppe. Meget farvet. Ja, altså jeg har virkelig en farverig. Det er den her, den er farvefed. Den købte jeg også i weekday på udsalg. Jeg får lidt sådan hippie-hypnose. Ja, det er virkelig sådan high-on. Ja, meget. Sådan trip-pillest. Ja, fuldstændig. Den er virkelig fed. Jeg tror, at det er rigtig svært for mange. Helt sikkert. Ja. Jeg tror, at sådan, der er rigtig mange, der struggler med ligesom at finde ud af, hvem er jeg? Hvad synes jeg er pænt? Synes jeg, det er pænt, fordi jeg synes, det er pænt? Eller synes jeg, det er pænt, fordi nogen andre går i det? Ja, altså, jeg køber rigtig meget udsalg. Udsalg? Du er sådan en tilbudsjære? Jeg er virkelig sådan en tilbudsjære. Altså, den synes jeg også er røvfed. Den er sådan sød, men stadig sådan sej. Den købte jeg i Urban Outfitters for 100 kroner også. Altså, jeg kan godt lide det billigt. Altså, det er ikke, fordi jeg er nære, men jeg kan bare godt lide at lave de der fund. Man bliver også gladere med sig selv, og jeg har fået penge. Ja, sådan, man føler virkelig, at det har været det værd. Så ja, altså, jeg køber rigtig meget genbrug. Ja, altså, har du nogen sådan go-to genbrugsbutikker? Altså, det er mest sådan Røde Kors og sådan noget. Okay, så det er faktisk virkelig genbrug. Det er virkelig genbrug. Altså, når jeg har pengene, så er det jo selvfølgelig altid. Episode, Wasteland. Det er jo ikke rigtig genbrug på den måde, som jeg godt kan lide det. Jeg føler, det rigtige genbrug, det er når man virkelig bare går ned i sådan billigt, hvor man kan finde ting til 10 år. I den alder, det kan godt være, at man ikke ved det til at starte med, fordi som man kan sige, at du starter med streetwear, fordi det var noget, der interesserede på et tidspunkt. Men når man ser dig nu, det er jo ikke fordi, at det er den samme person. Nej. Så det der med at tro, at man skal være færdig, udviklet og realized, altså i en 8. klasse, altså det er jo bare der, hvor man kan tage skridtet om at prøve at og gøre noget andet, bare for at se, hvordan det føles på kroppen, i stedet for at gøre det samme hele tiden, fordi så finder man aldrig ud af det. Ja, og det er også sådan, man gider heller ikke blive placeret i en box på en eller anden måde. Okay, nu er jeg gået over til streetwear, så bliver jeg streetwear sådan. Ja, så hvis jeg kommer i en lyserød bluse, så er folk bare sådan, wow. Det er også derfor, jeg er sådan lidt imod, når folk siger sådan, det der, det er jo ikke dig. Eller sådan, ej, du prøver at være en anden. Ja, ja, fuldstændig. Ja, man prøver at være en anden i forhold til, hvad man går i, men det betyder ikke, at det ikke er mig. Det betyder ikke, at jeg ikke kan lide det. Fordi man går i det, man kan lide, og det er sådan, man kan jo gå i alle retninger. Det gør jeg også. Altså, jeg går virkelig i alle forskellige retninger, som jeg ligesom føler for sådan, okay, i dag føler jeg. Og det er jo ikke forkert, altså, som du selv siger det, men man kan godt sådan, tøj kan jo også få dig til at spille en karakter på en eller anden måde, og det er lige så fedt. Altså nogle gange, hvis man smider en læderjakke på, så har man en helt anden vibe over sig, end når man har sådan en lyserød prinsessebluse på, ikke? Ja. Ingen af de dele er mindre end selv. Det kan godt være, at man ser det mere som en kostyme, end man ser det som en sådan second skin. Mm. Men det er jo også en del af dig, at du gerne vil prøve at ikke være en anden, men inspireres af en anden. Ligesom når du siger, Paris Hilton. Det giver mig den vibe. Man har også simpelthen forskellige humør. Altså, det er jo humørsvingning også. Jeg kan se, at du har nogle sko herovre. Det er de sko, som jeg ikke går så meget med. Så det er udstillingsskoene? Ja. Altså, jeg bliver nødt til at kigge på den her. Ja, jeg elsker dem. Er det Buffalo? Ja, det er Buffalo. Jeg har faktisk fået dem af en veninde. Jeg havde et par Dr. Martens.
Og hun brugte dem hele tiden. Og jeg lånte de her af hende hele tiden. Og skal vi bare bytte? Det gør vi. Det er en fed måde at ja, det er virkelig fedt. Altså, jeg elsker det der med at låne tøj af andre. Ja, jeg løber også rigtig meget min lille søster. Min lille søster har efterhånden fået vores sådan ret fed stil. Og sådan, vi er cirka samme størrelse, så jeg låner også virkelig meget af hende. Min skole, som jeg går på, der er der også rigtig mange, der har sådan anderledes stil og sådan noget. Og jeg elsker generelt bare at se på sådan folk, der er anderledes stil. Det er ikke lige noget, som sådan, jeg selv så ville gå i, men det giver sådan en eller anden form for sådan inspiration og sådan open mind omkring sådan fashion på en eller anden måde. Nye måder, måske også derfor, hvor folk hurtigt bliver, hvis de sætter sig selv i en boks og siger, okay, jeg er pigen, der er 00 og Paris Hilton inspireret, at man så ikke kan se ud over det. Mm. At man bliver bange for at kigge på noget, der måske er det helt andet stil. Yeah. Eller hvis man er meget drenget i sin stil, at man simpelthen ikke kan kigge på det, du går med. Yeah. At man kan egentlig godt finde inspiration alle steder fra, hvis man ved, hvordan man skal kigge. Det. Ja. Du kan stadig drage noget af det til dig, fordi fashion, det er sådan en åben ting, hvor der er så meget af det. Det er, sådan, altså, det er ligesom internettet jo. Yeah. Sådan, altså, du kan bare finde uendelige muligheder. Yeah. Og du kan bare stadig drage nogle af sådan andre sådan ting til dig, til at gøre det sådan, til helt sådan. Det er fra IKEA. Den er mega nice. Jeg kan huske, at jeg var i IKEA med min veninde en dag, så rigtig spontant. Vi havde taget toget derhen og bussen, og så sådan så jeg det her, og jeg var sådan lidt, okay, jeg vil rigtig gerne have det med hjem. Tog du det med hjem i bussen? Ja. Men det var så samlet, ikke? Men jeg stod med sådan en kæmpe sådan papting, der lå i, at det var røvtungt, så sådan jeg slæbte det hele vejen i bussen til sådan Vandløs, og så gik jeg hele vejen fra stationen ned. Den altså, kæmpe plade sådan, sat op på min cykel. Altså, jeg skulle bare have det. Nu bor vi i Vandløs, ikke? Ja. Sådan, selvom man tænker, okay, Vandløs, det er København. Det er ikke helt København på samme måde, vel? Altså, det er stadig sådan lidt provinsagtigt på en eller anden mærkelig måde. Man er lidt hinanden. Man ved godt, sådan, de sådan, tre forskellige Vandløse skoler, der er. Og så kender man lige sådan der, okay. Åh, oh, shit, man kender nogen fra Katrine Dahl af. Og så Det minder mig så meget om Holerskolen og alle vores bitchfights. Men jeg har aldrig rigtig været en del af det. Fik jeg sådan lidt ny vennegruppe, som ikke var fra Vandløs, men som var sådan en indre by vennegruppe. Og de havde alle sammen streetwear og sådan noget. Jeg elskede det. Jeg elskede virkelig den der vibe, der var omkring det der med, når de købte genbrug og sådan noget. Yeah. Jeg havde aldrig købt genbrug før, så jeg begyndte ligesom at hoppe ud i det. Ja, jeg stillede ret meget ud, tror jeg. Og jeg har ikke lyst til at sidde og sige sådan, at jeg var bare den eneste, der var sådan anderledes sådan i Vandløs. Nej, sådan men der. Man kan godt føle sig lidt alene. Men ja, altså sådan, jeg følte mig lidt alene, og så sådan min veninde, som også gik i min klasse, var sådan også en del af den der vennegruppe, så fra København, så begyndte sådan lidt sammen og sådan. Så man havde en, der gør det med. Ja, meget fedt, at vi ligesom begyndte sammen og sådan prøve vores stil af. Det er også rart at vide, sådan, at man ikke gør det her helt alene, for jeg tror, det er det, mange sidder og tænker på, hvis de føler, at de er den eneste i deres vennekreds, eller folk, de kender, der har lyst at gøre noget andet, eller ligne en anden, eller whatever. Så er det måske altid lige der, man sådan hopper ud i det, fordi det er lidt nemmere at have en at holde i hånden og være sådan, vi gør det sammen. Jeg har malet det her Chanel-bord. Jeg kedede mig en dag. Fancy, men sådan på en trashy måde. Ja. Ja, jeg har ikke sådan specielt, altså jeg kan godt lide det bling. Okay. Ja. Sådan for eksempel de her, at der er sådan lidt krystal i det. Den der lidt tacky på den der cool måde. På den der cool måde, lige præcis. Det er jo det, altså jeg er lidt bange for nogle gange, folk tænker, at jeg er sådan prostitueret eller sådan noget. Når jeg går i min latexjakke og store ringe og jeg ved ikke hvad. Men altså sådan, jeg elsker det. Jeg elsker det virkelig sådan. De her, de er fra Wish. Ja, de her, de er også fra Wish af. Det er sådan kødhammer. Ja, i hvad fanden hedder det sådan noget? Ja, en sådan økse ting. Ja, Wish, det er faktisk virkelig. Altså sådan, hvis man har tålmodigheden. Til at lede. Ja, til at lede efter tingene, og til at vente de der tre måneder, ikke? Så det kan man virkelig. Altså, den her top, jeg har på her, den er fra Wish af. Det lyder også, som om nu har du ligesom også fået en søster, som også er meget indestået i det samme, og I ligesom kan også følge hinanden i det, låne tøj hinanden og sådan noget. Min lille søster, hun er jo sådan min bedste veninde nærmest. Ja. Og vi snakker jo meget fashion sammen. Jeg kan huske, da hun også endelig begyndte at sådan interessere sig for sådan lidt den samme stil som mig, så kom hun også ned sådan hver aften. Nelia, kan du ikke hjælpe mig med at finde et outfit til i morgen? Eller? Ja. Fik hun lov til at låne noget mit tøj. Jeg synes virkelig, det er rart at sådan snakke fashion med andre. Fordi nogle gange har man også bare brug for sådan at få nogle andre øjne på sådan der. Helt på hvad du går i. Ja, eller du prøver en trend, og du gerne vil have nogle mennesker, som du ser op til. Eller hvis stil, du synes er mega nice til sådan også at give deres input. Og det er jo også en hårfin grænse med det der med, at man skal høre på, hvad andre siger. Man skal finde veninder, man kan have de her snakke med. Men man skal også hele tiden holde fast i, det er min mening, der tæller mest. Det er præcis. Du skal jo style mig i en rigtig dejlig
dig version? Jeg har en meget piget stil. Og så er der nogle dage, hvor jeg også kan lide sådan den sygeste dreng, ikke? Ja. Men sådan, generelt så elsker jeg den der lidt piget stil. Der er lidt sådan nogle nuller over dig. Lige præcis. Altså sådan, jeg elsker de der 90'er nuller, sådan ja. Paris Hilton. Ja, jeg kan godt se cool, mine bukser der. Ja, jeg tænker, de her penge, de er faktisk fra Nelly. De var også på udsalg til 90 kroner eller sådan noget. Ej, så er det så irriterende at snakke ja, med nu. Jeg hader også, når folk siger til mig sådan, at jeg købte sådan på udsalg til sådan 20 kroner. Og så tænkte jeg, at du skulle have den her top til. Den er fra Zara. Så den her ovenpå. Den har jeg virkelig glædet mig til at høre overfra. Den er så nice. Jeg så en, jeg fulgte på Instagram. Hun solgte, jeg ved faktisk ikke, hvor den er fra, men sådan, altså, det er lige før, jeg også tror, sådan, at man kan tro, ja. At hun har bestilt det på Wish eller sådan noget. Og så tænkte jeg, at du skulle have selvfølgelig Buffalo's få i lyserød. Hvad størrelse har du? De her, er det 39? Nej, det er 40. Tak! Jeg var lige bange, at jeg skulle klemme yes. Ud, når jeg ikke kunne. Ej, jeg har faktisk virkelig store fødder i forhold til sådan min højde. Jeg bruger sådan 40 i sko. Jeg elsker de her. Det er de også vilde. De er så vilde. Jeg elsker dem. Selvfølgelig. Ja. Den passer også til i forhold til sådan trøjen lidt de samme nuancer, ikke? Jeg kan egentlig meget godt lide ideen med, at du har sammensat den her grønne med den yeah. Lyserøde. Men ved du hvad, jeg tror bare, jeg hopper i det her, så vi kan se, hvordan den er ud i dit tøj. Ja, bukserne passer perfekt. Ja. Det var det imponerende. Wow, de er tunge, man. Ja, de er virkelig tunge. De er faktisk fra H&M. Det hele virker så eksklusivt og sådan noget, men egentlig så er det bare sådan en ting, jeg købte for 10-20 kroner-agtigt. Jeg er glad for, at du bruger 40 i sko. Jeg elsker også, hvordan sådan, fordi skoene er sådan mat, babylyserød, og sådan, at bukserne så har den der skinnende velour, ja. Sådan lidt dusty pink, ja. Så der kommer sådan en pink kontrast på en eller anden måde. Det er ligesom sådan at blande mønstre, sådan, ja. Og mixe mønstre sammen, at mixe og mixe teksturer ja, og sådan. Også fordi jeg synes, det er meget nice, at de to forskellige nuancer er lyserød. Jamen, det er det. Det er faktisk. Jeg har virkelig lyst til at, jeg skal have sådan en her bluse, det bliver jeg nødt til. Den er jo møgfed. Leve. Jeg føler altså også, at de øreringe, de gør det hele meget bedre. Jamen, det gør de. Vi sådan, så lyset dem. Rammer sig. Sådan. Det er derfor, jeg elsker de der sådan, sten der i alle mine smykker, fordi at altid når sådan, lyset det rammer. Så man sådan, se vej. Ja, ja. Se fashion som sådan en escape. Altså på en måde, hvor du ligesom kan komme ud fra dine egne grænser og, sådan, ja. Og føle dig som noget, som du måske ikke er. Og som ligesom kan hjælpe dig, fordi det er en hjælp. Hvis jeg føler mig mega trist, så kan jeg godt lide at klemme mig lækkert på. Og ligesom føle mig tilpas i det, men det er også sådan svært at skulle føle sig tilpas i yeah. Det. Og jeg tror generelt bare for sådan folk, så skal man ligesom bare gøre det. Og det lyder så let at bare sige, at man bare skal gøre det. Hvis man synes det er svært, så lad være med at tage det på en skoledag, hvor sådan alle dine klassekammerater sådan begynder at have det på til bare sådan derhjemme. Føle dig selv i det og sådan prøve forskellige ting og sådan få noget inspiration og ligesom snakke med mennesker, der også sådan, har den stil, som du egentlig gerne vil sådan, nå hen til. Og måske også det med, at man skal huske, at der er så mange, der hele tiden er travlt med at sige, du prøver at være noget, du ikke er, sådan noget. Fordi jo, i starten prøver man sikkert at være noget, man ikke er. Fordi at man ikke ved, hvad man er endnu. Men du finder ikke ud af, hvad du er ved bare at sige, så holder jeg mig til det her, fordi folk vil ikke have, at jeg skal være noget, jeg ikke er. På et eller andet tidspunkt finder man sig selv i det, man prøver. Som du selv siger det der med, prøv at være en, du ikke er, men du gerne vil være. Og men mærk efter, er det her så, hvor jeg føler mig hjemme? Eller føler jeg mig lidt, som om jeg har en anden... Altså, på nærmest. Ja, man skal virkelig mærke sådan, fordi hvis du føler dig tilpas i så er det også dig. Bare fordi, at nogle andre har haft det på før dig, betyder det ikke, at det ikke også er din ret til at føle, at det er dig. Det var så alt for den her video. Jeg håber super meget, at I er ned og se et nyt ansigt. Jeg er i hvert fald super glad for, at jeg har fundet hende, fordi hun har virkelig en nice stil og meget anderledes, end hvad jeg har vist på kanalen før. Så det håber jeg super meget, at sætte pris på. Som altid vil jeg lige afslutte videoen med et billede. Og selvfølgelig skal det være Cornelias Instagram, vi lige viser her. I hvert fald så er det her billede nok det, der gjorde, at jeg var sådan, hende skal jeg have med. Altså, jeg er vild med det, som vi snakkede om i videoen. Total 00, total Paris Hilton, og jeg elsker alt ved det. Husk at give hende noget kærlighed. Alle hendes informationer, Instagram, alt sådan noget, står nede i beskrivelsesboksen. Og så skriv, hvad I ellers gerne vil have, jeg skal besøge hende næste gang. Så smutter jeg. Hej.